Bjørn Puggaard Møller, født 13. marts 1922 i Jægersborg, Gentofte Sogn, død 13. maj 1989, 67 år, gravsted, Ordrup Kirkegård, Kup. Biografi. Bjørn Puggaard Møller, skuespiller, oprindelig Møller, navneændring 1938, var søn af sekretær i Finansministeriet, kant. jur. Gunnar Puggaard Møller. 09 07 188 9 2 1 05 1 9 8 3 og hustru Anne Gerda Nielsen F. 26. juli 1899. Han var elev ved Vennelyst Teater i Aarhus med debut i 1940. Han bestod i 1941 Skuespillerforbundets optagelsesprøve i Riddersalen. Derefter optrådte han fra 1943 i en række folkekomedier på Røde Kro Teater og var direktør for Charlottenlund Revyen 1947-48. Herefter var han ved en række københavnske teatre og huskes for sin medvirken i farser og revyer på Frederiksberg. Teatrene ofte i samspil med duoen Dirk Passer og Kjeld Petersen. I 1957 gjorde han stor lykke i cirkusrevyen på Bakken, blandt andet med nummeret Matrosen og Nonnen, som han havde sunget i Helsingør-revyen et par år før. Det var i Helsingør-revyen, han fik sit egentlige gennembrud og Bjørn Puggaard Møller var senere direktør for revyen i Søstrede 1958-1961 og efter Herman Gellings død igen 1965-1966. Han bearbejdede og instruerede Den Grønne Elevator i 1960, og blandt de roller han spillede på forskellige teatre var Pichum i Læser og Pjalter, Bill Starbuck i Regn med Æren og Percy i musicalen Boyfriend. Som karakterskuespiller viste han sit talent blandt andet som Groesen i Parasitterne på Avenue Teatret i 1981. Bjørn Puggaard Møller var en af de største visefortolkere, vi har haft. For eksempel er visen Det kan komme på de mærkeligste tider blevet en evergreen på tv. Spillede han chefen i serien En stor familie. Desuden optrådte han sammen med Karen Lykkehus i Otto Leisners tv-programmer Otium. Puggaard Møller fik sin filmdebut i Panik i familien fra 1945 og spillede med i over 100 film. Han blev hædret med Clara Pontoppidans legat i 1982. Og Ole Haslunds kunstnerpris i 1983. Bjørn Puggaard Møller blev den 13. maj 1965 gift i Helligkorskirken på Nørrebro med danserinden Bente Falbøl. 8. oktober 1945, vis mindre har medvirket i følgende 85 film, Panik i familien, 1945. Søn op med lille Martha, 1946. Chauffør Sikken en nat, 1947. Betjent Dorte, 1951. Kokkepigens ven 2 minutter for sent, 1952. Tjener kongeligt besøg, 1954. Soldat i kongens klær, 1954. Betjent Christiane af Marstal, 1956. Bartender 3 piger fra Jylland, 1957. Christian Engel, kapelan natlogi, betalt, 1957. Bentes far sønnen fra Amerika, 1957. Sejersen, antikvitetshandler, Det Lille Hotel, 1958. Hansen, skrædder pigen og vandpytten, 1958. Svend Osgaard, dekoratør, soldaterkammerater rykker ud, 1959. Fjendtlig kaptajn, pigen i søgelyset, 1959. TV-interviewer, vi er alle sammen tossede, 1959.
Ligningsinspektør Bagnessen fra benzintanken 1960. Heidenfeld Oxenholm, kammerherreskibet er lavet med 1960. Søofficer Peters Baby 1961. Kordegn den grønne elevator 1961. Sømand på bænk støv på hjernen 1961. Bibliotekar eventyr på Mallorca 1961. John bartender gyngehøvdingen 1961. Søvnig bondeprinsesse for en dag 1962. Professor på musikskolen han kun Dirker Dario 1962. Petersen scenemester soldaterkammerater på sjov 1962. Overlægen vi har det jo dejligt 1963. Jensen postbud april 1963. Lord Edward Hoppebatten slottet 1964. Grosserieren alt for kvinden greven på Lilltjenborg 1964. Alfred Løvenhøjk baronen når enden er gå 1964. Direktør i stormagasin en ven i Bolignøden 1965. Nielsen, kontorchef en pige og 39 sømænd 1965. Carlson, pessimisten, overstyrmand Næsbygårds arving 1965. Niels Jørgen. Sladertaske dyden går amok 1966. Rektor Gys og Gæve Tanter 1966. Osby, advokat Flagermusen 1966. Balgæst i sort uniform Utro 1966. Min søsters børn 1966. Betjent en tagsten i Hote 1966. Postbud jeg en maki 1967. Prokurist hos Mikkelsen, det er ikke appelsiner, det er heste. 1967. Gæst i værtshus Smukke Arne og Rosa, 1967. Atelierchefen min kones ferie, 1967. Heltenleben, hotelgæst Martha, 1967. Johansen, OP's højre. Hold min søsters børn på bryllupsrejse 1967. Præst far laver sovsen 1967. Rektor jeg en kvinde 2 1968. Vaskeribud i den grønne skov 1968. Direktør jeg elsker blot 1968. Judiths far det var en lørdag aften 1968. Tjener mig og min lillebror og storsmuglerne. 1968. Overbetjent Olsenbanden 1968. Mand der bærer bøger min søsters børn vælter byen 1968. Overbetjent Pedersen stormvarsel. 1968. Radioreporter der kom en soldat 1969. Anklager Sonja, 16 år, 1969. Pejl, direktør Olsenbanden på spanden, 1969. Vagtmand i Nationalbanken, tag lidt solskin, 1969. Jørgensen, skoleinspektør Nøglen til Paradis, 1970. Kirkeminister rend mig i revolutionen, 1970. Utro ægtemand, diplomatstemme, hurra for de blå husarer, 1970. Berg, pastor ballade på Christianshavn, 1971. Thomsen, halv landseens. Medsammensvorne tandlæge på sengekanten, 1971. Hendes kunde, den forsvundne fuldmægtig, 1971. Dr. Ejegod rektor på sengekanten 1972. Bang Bæk. Brun Christa 1972. Herre, Vinter Motorvej på sengekanten 1972. Felix Pastor på en igen Amalie 1973. Skifteretsfuldmægtig i Jomfruens tegn 1973.
Ordensmester romantik på sengekanten 1973. Lægefamilien Gyllenkål 1975. Madsen vært i Dyrke Kro hopla på sengekanten 1976. Ramlenberg og spøgelsestoget 1976. Falk stationsforstander sømænd på sengekanten 1976. Skibsreder julefrokosten 1976. Alf Simonsen. Direktør af affæren i Mølleby 1976. Bankdirektør Lund pas på ryggen, professor 1977. Cecilias far skytten 1977. Redaktion Firmaskovturen 1978. Alf Simonsen, direktør Olsenbanden går i krig 1978. Departementschef fængslende feriedage 1978. Fridtjof Sehn, arrestforvalter det parallelle lig 1982. Guldsmed Kurt og Valde 1983. Entreprenør mor i paradis 1988. Politimester